Topper laver damer. Så gammel er sådan god. Savannah. Er det jer, der skal spille over i det der folkedanser? Ja, ja. Hvad med klassen, der lige er samlet her? En homo, der sidder derovre. Ham en hvid der. Anders Hvid. Hedder han. Piberen her. Jeg ved godt, det er mig, der skal klippe det, ikke også? Alexander Hvid. Jeg kan bare klippe det ud, hvis det er. Hej. Nej, okay. Ej, han sidder lige og... Hej. Hej, okay. Væk med det. Strenge. Og pigerne selvfølgelig. Og der bliver det simpelthen. Vi sidder herinde i Rigskov HVX, så det er faktisk et lortested. Men vi skal til at fremlægge med benzin, det bliver super dejligt og spændende og fedt. Hvad skal vi så bagefter? Det skal lige være spændende. Det er fandme der alt det gode, der sker, hva'? Det er der, man tømmer konto. Og det bliver 300.000. Ja, det er fint. 300.000. Nej. Kan du lige sige hej alle sammen? Hvad så alle sammen? I dag der skal vi ud og have en rigtig grinerende job ude i Folkedansernes hus. Og som sagt, som vi kan se nu, så er der lagt op til fucking party. Party. Hej. Party. Sponsored by Martin. Ej, giv det var. Sådan. Alt mit porno. Nå, er vi ikke hørt nu eller Underlig. I dag der skal vi på job i Folkedanseren, hvilket bliver mega grineren. 350 mennesker. Nej, 400 eller noget. 400 eller andet. Vi ses i bilen. Hey! Så vi skal lige have en t-shirt til Tobias, eller det ved jeg ikke, til Anders. Ja. Og så når vi har fået det, Så skal Tobias have det eneste, jeg kan have min så skal vi mod Midtbytte igen, fordi jeg har lige været inde og købt en mikrofon til det her kamera. Kan I se? Først skulle jeg Lige her. komme lige i vinduet. Mikrofon, men Jamen det er vores gamle vindue, det er i hvert fald. Den virker sgu ikke helt, så den kan ikke sidde på det her kamera. Det har vi ikke bare lavet. Det er for helvede. Bare stop, nu har jeg fået nok. Hæld dig i gryden, som var jeg en kok her om bag. Vi må have hele min flok. For os her i Randers går det altid godt. Både ord, bogstav, linjer og takter. Kan både nakke dig og hakke dig, for du er et svin. Og jeg er en slagter. Har de rim? Folk går og snakker. Din sang, din kan tage den mere. Så er vi klar til at gå ind i For Sound og prøve at se, om vi lige kan få afleveret den her. Hvad kaldte du det? For Sound? Ja, for sound, ja. For Sound, fordi at, den her den skal være tilbage, og det skal den, fordi at, det her mount, der var på den her, det passer ikke på. Er vi så inde i for sound? Og hvad skete der der? Det er sådan, at det her kamera, som der filmer lige nu, det er ikke mit kamera, det er Anders' kamera. Og det er simpelthen så gammelt, at, at det simpelthen ikke har mountet til mikrofonen. Så jeg skal jo selv snart have et nyt kamera, og der tror jeg, at de her mikrofoner vil passe meget bedre. Men det kan vi ikke bruge sådan noget lige nu, fordi jeg har sådan set tænkt mig at bruge det på et job. Men det er lige meget. Så hvad skete der med den mikrofon, du købte? Pengene tilbage. Ja, Normalt vil det ikke gå ud. også selvom du havde ødelagt emballagen. Broen var lidt besværlig at få op, men det gik. Ebbe er i gang med sine lamper. Anders har lige løftet et bord over til sig selv. Vi har fået alle kasserne ind, og her kan I se lokalet. Temmelig stort, men fucked up sted. Fucking disco cool.
Anders, prøv lige at gå op på diskokuglen. Klar? Ja. Jamen Anders, er du ved at være klar? Ja, for satan. Så har vi bare Tobias heromme. Han er bare fucking cola-drikkeren, mand. Og der er bare vodka i og det hele, og nej, det er der bare overhovedet ikke. Så er vi sgu i gang med at pakke ned til Tobias Molin. Fuck, jeg smadrer det. Jamen, det er helt sindssygt. Ej, det var faktisk en vild fest, det var en af de bedre. Hej, det kunne jeg simpelthen ikke få på. Jeg troede ligesom var fyldt. Altså sidst i Jubelbølge, der brugte jeg en halv time på at slette alle de billeder. Ja. Jamen, det er jo sådan, klart, at jeg selv tager så mange billeder, og I kan bare, nej, så. Jeg magter det ikke. Ja, det var fordi, I kom, det var sådan, sådan her. Smil, ja, præcis. Men det var sgu fordi, jeg ikke var fotograf. Virkelig taget nogle billeder, ja. Det var faktisk en video, det her. Er der mange? Nej, det var en video, det her. Vi optager til vores YouTube. Altså. I sådan en shawarma bar. Nej, jeg ruller den her over, min ven. Nej, jeg ruller den her. Hallo, mand. Det er min shawarma, jeg ruller den. Jeg har ikke engang fundet på. Ja, men det er fordi, I ikke siger, hvordan den skal vende, så det er også lidt svært. Hvordan skal den vende? Den vendte sådan før. Sådan. Jeg forventer selvfølgelig en profil for det her. Bedre end dig, Ebbe. Ja. Der skulle tømme snart. Sådan det. Fucking. Fuck.